Væk fra vejen. Ja, der er 10 minutter. Kom væk. Nej, jeg har set på det, kommer ikke før. Og I bliver 100% bag ved bilen, det har vi en aftale om, ikke? Alle sammen. Ikke? Bag ved bilen, ikke sikkert, det er fri. Fem, 4, 3, 2, 1, og værsgo at køre her til uge 15 og uge 16 piger. 7 omgange, i alt 44,8 kilometer. Der har vi det samlede felt her efter deres første omgang, og altså 6 omgange endnu. 6 omgange endnu. Kom så, et minut! Et minut! Kom så! Mere end et minut, det er godt det der. Fortsæt! Ja, det er rigtigt. Det er godt der. 2 minutter op! 2 minutter! Godt. Markus. 35 km sinkelstart i dag. Det er ganske flot. Det er ikke noget lidt der. Den har både blæst af højden. Men nu er han her. 100 meter igen, mine damer og herrer fra Næstved. Louis Carl Jørgensen. Og så er det godt ind med afspænding, mine damer og herrer, for det her kommer til at gå rigtig hurtigt. Det er en sprintermatch, som set på fjernsynet. Det er vores ven fra Horsens her, som virkelig får trådt til. Og så er det en svær afgørelse for de næste placeringer. Men det var en Jakob. Og øverst på punktet skal vi se manden, der kørte lidt over 30 km solo fra Næstved, Louis Carl Jørgensen. På andenpladsen med Jakob Christensen fra Horsens. Og tredjepladsen Anders Forlager fra Hammel. Sådan der, mine damer og herrer, lad os give dem en stor hånd. De 3 hurtigste i uge 15. Og lad os få den resterende præmierække op. På 4. pladsen, der skal vi se Alexander Mark fra Næstved. 5. pladsen Sebastian Petersen fra Herning. 6. pladsen Anders Toft Nielsen fra Esbjerg. 7. pladsen Andreas Vejlin fra Silkeborg. 8. pladsen Philip Mølgaard fra Horsens.
9. pladsen Oliver B. Søndergaard fra Silkeborg. 10. pladsen Rasmus Madsen fra Herning. Nummer 11 Mads Bak Bjergård fra Odder. Nummer 12 Kasper Kajsen fra Hammel. Nummer 13 Nikolaj Pedersen fra Cykling Odense. Nummer 14 Christian Mundbjerg fra Herning. Og nummer 15 og sidste præmietagende rytter Markus Juhl Munk fra Aalborg. Sådan der, mine damer og herrer, det er dagens sidste podium. Skal de ikke have en ekstra stor hånd? De hurtige drenge U15. Yes, Martin! Sådan der, mine damer og herrer, de to hurtigste piger i U16. Lad os give dem en stor hånd.